Som designer är man väldigt intresserad av materialutveckling. Tänk att göra en lampa vars konstruktiva element är papper. Det har ingen någonsin gjort tidigare. Det är ett speciellt papper som är gjort av trämassa och ett bindemedel som heter PLA. Sen är det mest energieffektiva som mänskligheten kan ta fram just nu, LED. Dioderna, de beräknar man håller i ungefär 30 år. Efter 30 år så kan man slita loss den där elektroniska enheten och lämna till elåtervinning. Resten lägger man på kompost.我自己就唔喐嘅，其實喐嘅地方係我屋企嘅。我諗其實好多人咧都以為我住喺啲好大嘅地方、好好嘅地方啦，但係我諗好多人都唔信我其實呢30幾年嚟我都未搬到屋企嘅。咁我屋企係大概4米乘8米啦。最覺得自由我屋企就係卒之可以係喺有好細、好有限嘅空間嚟做到每一樣基本嘅設施係大過一般人屋企可以擁有嘅。咁所以我亦都將我屋企嘅經驗就 apply 咗喺呢個項目裏面。Ja, im Grunde habe ich einfach total Lust, schöne Dinge zu machen. Schöne Farben inszenieren, mit Farben arbeiten, mit Formen arbeiten. Das ist irgendwie so ein inneres Bedürfnis. Ich habe meistens ein Material, irgendwas, was mich interessiert, mit dem ich arbeiten möchte, und dann fange ich eben an zu experimentieren. Normalnie projektanci projektują formę danego obiektu i próbują dopasować do tego technologię. W naszym przypadku my kontrolujemy procesy produkcyjne, a forma jest efektem tego procesu produkcyjnego. Nazywamy to proces design. Der Mido wiegt unter 900 Gramm und trägt aber bis 200 Kilo. Det er vores opgave som arkitekter at holde øje med og forstå, hvor livet bevæger sig hen, og så hjælpe til med at få det derhen. I et af vores projekter, som hedder 8-tallet, har vi lavet Villavejen invadere en tredimensionel boligblok, sådan så at beboerne og bylivet rent faktisk kan gå eller løbe eller cykle hele vejen fra gaden op til byens tag og ned igen. Lige nu arbejder vi på et kraftværk, som laver energi og varme ud af affald. Vi har foreslået at opføre en stor elevator, som tager folk 100 meter op i luften, op til et taglandskab, hvorfra de kan vælge mellem en grøn, en blå og en sort skiløjpe, som fører hele vejen ned til foden af bakken. Så kraftværket kanaliserer ikke bare ressourcer rundt i samfundet, det kanaliserer også bylivet rundt i et menneskeskabt landskab af skibakker. Arkitekter kan ikke bare være æstetiske designere af smukke todimensionelle facader eller tredimensionelle skulpturer. Vi er nødt til at blive designere af økosystemer. Systemer af både økonomi og økologi.